Okay, det er faktisk rimelig vildt det her. Man kan næsten ikke se mig, fordi jeg er så mørk. Det bliver lidt. Okay, så skriv, hvad synes jeg om mig? Jeg synes, du er pæn, flot og sjov. Min bedste veninde. Du skal næsten sætte den her. Lige sæt den der. Nu kan man se mig. Ja, du er en god veninde, du er sjov, at du er imødekommende for at lyde klog. Imødekommende. Ja, hvad synes du? Du sidder pænt okay. Ja, jeg skal lige have min ejstige frem. Melanie Skov, hvad synes jeg om mig? Det er okay, det er Du okay. er ok. Det er okay, det er okay. Jamen, det er jo ham der. Det er okay, Du det er er okay. Ham der skal... Nej, ham der hedder det. Han skal svare det, fordi jeg kan se. Det er fordi jeg kan se ham. Du er den mest fantastiske person, jeg nogensinde har Det mødt. er mest fantastisk. Nå, næste. Nikolaj ikke så. Jo, det har han også. Ja, han sagde okay, du er. Ej, sig. Hvad synes jeg om mig? Rigtig god brød. Du virker okay. Du virker meget så. Du virker fin, ja. Du virker god. Ja, Emilie Friis Eskesen, hvad synes jeg om mig? Du virker okay. Du virker god. Du virker Jeg kender okay. dig ikke sådan. Jeg kender det heller ikke. Så, men du er meget. Du virker sød. Ja. Kage eller slik? Det skal være en kage med slik. Kage med fik. De der fødselsdagskager, hvor der bare kommer en hel masse mærkelige klikmix og sådan noget på. Ja. Favorit is. Vanilje. Tager lige sådan neutral. Sådan noget Snickersbar. Kamel. Oreo. Oreo. Kamel. Ja, man kan få Oreo-is. Line Madsen skriver, hvad synes I om mig? Jeg har ikke, eller hun skriver, hvad synes I om mig? Okay, hvorfor du ikke tilbage, så kan man se steder? Fordi jeg skal have spørgsmål. Jeg skal lige have Fordi jeg nikker. Hun skriver, hvad synes I om mig? Vi er god. Ja, du virker ok. Der var en gang i 6. hvor jeg så. Ja, sammen med Tatiana. Men ja, du virker vel Det var bare random lidt. flink nok. Martin skriver, hvad synes I om mig? Underligt. Du er flink. Du er fin nok. Det er underligt. Det Ja. er underligt, ja. Er givet frække? Nej, de stammer sig selv skæg. Ja, kunne I godt klippe et for? Nej. Kun lidt. Det er Strand Jensen, hvad synes I om mig? Nej. Ja, du er meget flink. Du er venlig og flink. Du er også flink. Du er også pæn, hold kæft. Min storeste, hun sover faktisk. Hvad er den største fejl, I har lavet? Jeg kan ikke komme på noget. Nej, kan jeg sgu egentlig heller ikke. Nej, hvad er den lækre spise? Hvem er den lækre spise for slæs? Jeg vil gerne starte. Jeg synes ikke, der er nogen, der er sådan... Jeg synes ikke, det er den lækreste start til sidst. Jeg synes ikke, der er nogen, der er den sådan lækreste. Men jeg synes, den jeg snakker mest med, det er nok det. Jeg snakker sådan mest med Johanne, fordi... Gris var ikke fis. Ja, men jeg ved sgu ikke lige... Ja, men... Carola, hun er pænt lækker, men ellers så... Jeg vil sige, no hate, der er så mange pæne piger i min klasse. Jeg vil nok... Skal helt ærligt, det er ikke for de skidt grader. Så vil jeg nok sige sagt læsende. Alle er pæne. Det er en kompliment, så... Men ikke Amalie. Lige i smash. Hvad er det pinligste, de har gjort? Jeg kan ikke komme på noget. Jeg kan ikke komme med. Jeg slog Ditte der, hvor der ved drenge er nede. Hun slår ham ned i kønsdelen. Kan du godt lide at prikke til mig? Ja, det kan jeg godt. Det var Emma Madsen. Ja, Emma Madsen. Anne-Sophie Rasmussen, hvad synes jeg om mig? Du er ok. Jeg kender dig ikke sådan. Du ved godt Det er så meget, men det virker ok. Isabella Krog, hvad synes jeg om mig? Den standarde. Du har nogle gode lår. Jeg synes, du er meget pæn. Du er også meget flink. Du er en rigtig god veninde, og du er bare sød og flink og dejlig. God veninde. Og jeg skal lige have noget ice. Ja, for en ice tea. Ice tea er godt. Fucking 8 kroner, mand. Vi har også været i gang med et par. Hvor mange liter er der i? 1,5, 2, 3. Ja. Det er 6 liter, vi har snart fået. Ja, hvad synes jeg mig for Jannik? Det er flot fyr Sørensen. Han er fin. Du er meget. Du er flink. Han deler med en god ven, og så hjælper han 5 pedalerne. Det er fandme god stil. Ja, du hjælper med pedalerne rigtig godt. Du gør et godt job, Jannik. Good job. Så det er godt på. Du har et arbejde. Beskriv jeres drømfilm. Nej, Jannik P. Sørensen. Flot fyr Sørensen. Er I jomfruer? Jeg er jomfru. Det er sgu egentlig også. Det er jeg ikke. Twice. Beskriv jeres drømfilm. Hun skal være høj, hun skal være brunette, hun skal ikke være for tyk. Hun skal være sød, hun skal ikke gå for meget af sig selv, hun må gerne tænke på andre af sig selv. Og
Så kommer han bare. Hun skal ikke til Canada. Canada Goose. Det er den her. For helvede. Så er det dig, Jacob. Nå jo, beskudt om det. Hun skal ikke have for meget makeup på. Men hun må godt gøre lidt ud af sig selv. Men ikke den, Hallo! ikke sådan helt store. Men selvfølgelig må hun godt gøre lidt ud af sig selv. Hun skal jo bare være sig selv. Hvad med dig? Du skal bare være Melanie, eller hvad? Jeg har fundet min drømmebil, det er Mellem. De slapper den morgen. Hvor er det bare sødt. Nå, hvad synes I om mig fra Camilla Lambertsen? Du er sød og pæn. Ja, du er det samme som Nikolaj. God veninde. Fint. Pæn. Ja, hvem kunne I godt? Lennart! Carola. Ja, Carola. Okay, jeg vil tage hende hårdt bag et fuldstændig. Bjørn. Virke. Ej, det var for sjovt. Jeg kunne godt lægge en fox. Ja, hvad synes jeg om mig selv? Jeg synes ikke noget om mig selv. Det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, jeg godt kan lide Ejstin. Nej. Jeg synes om mig selv, at jeg skulle synes, at jeg godt kunne lide Ejstin. Stop til at gå til ballet. Ja, stop med billet. Ja, okay. Så Så vil jeg så bare sige, at jeg godt kan lide Monster. Ja, så med drukket. Hvis I var bøse ved med drengene, kunne I så godt. Gustav. Så kunne jeg Det godt. var for dog. Så kunne jeg godt Nej. blege. Ja, det kunne jeg også. Jeg kunne bare. Jeg kunne mest Ja. Mio. Fordi han gav mig sugemærke her. Han er Ja. bare slikket mig hele ansigtet. Ja, så har jeg så skal Jeg blev så våd. I just like Asians. Nå. He just like Asians. Asians. Sure. Hvorfor Så er det fandens Kroatien. Som Mio vil sige, hvorfor så racist? Ligesom ham der, Nej, videre. racist Sofie. Satans Kroatien. Nå. Vi stopper her, og så laver vi en part 2. See ya.